Jo, alle sammen, der har hun her i dag, så vil jeg gerne hjælpe jer med at installere gamle DOS-spil. DOS, det er jo det rigtig gamle Windows-styresystem, der fandtes i sin tid, og der var rigtig mange spil til den. Så hvis I gerne vil prøve af på nogle af de gamle spil her, så kan I i hvert fald downloade Commander Keen i det her tilfælde, gratis og lovligt, inde på den her hjemmeside, der kommer længe ned i beskrivelsen til alle de ting, I skal bruge. Så det første, I gør, det er at gå ind på den her link her, og så er det, at I downloader den her. Og så er det i det næste, I skal downloade, det er et udpakningsprogram. Der kan I vælge med at downloade WinRAR eller 7-Zip. Det bestemmer I fuldstændig selv. Jeg anbefaler personligt 7-Zip, fordi det følger næsten ingenting. Og selvfølgelig så afhænger det af, om I har 64-bit eller 32-bit. Så nu ser vi. I hvert fald, når I har downloadet det, så installerer I også udpakningsprogrammet. Så er det i det næste, I skal installere, det er jeres DOS Shell. Hvis vi går ind på startsiden, så ser den sådan her ud. Men det, I skal gøre, det er at gå ind på Products. Og så er det, I vælger, nu skal jeg finde, der, DOS Shell. Og så går I ned til download-linket. Sådan der. Så kan I se her, at I kan downloade dem. Det er lige meget, hvad for en af de her to, I downloader fra. Men i hvert fald, når jeg downloader dem, så går I videre til næste, hvor I skal downloade DOSBox. Og DOSBox, det er faktisk det program, som ligesom kører de gamle, gamle DOS-spil, faktisk. Så I går ind på forsiden, trykker Downloads, og så klikker I på Download Now. Så ja. Selvfølgelig kan jeg også google alt det her for at finde det, men der kommer længe ned i beskrivelsen til alle de her ting. Så ja. Når I har gjort det, så burde det filerne være her. Og når jeg har gjort det, så siger I Download først DOSBox. Go. Yes. Yes. Og det er faktisk en god idé at så gemme den her sti her. Så I trykker Ctrl C eller højreklik og kopier. Det bestemmer jeg selv, men I stenen lærer den. Done. Og når jeg installerer den, så installerer I DOS Shell. Yes, yes og yes. Så installerer den det. Og så kører vi lige DOS Shell. Men inden vi gør noget her, jo, når vi har kørt programmet, så går vi ind i Edit. Der burde komme en eller anden form for advarsel, men det skal I fuldstændig ignorere. Hvis der kommer en advarsel, men det skal I ignorere. Når jeg har åbnet programmet her, DOS Shell, så går I ind i Settings. Og så er det, I sætter, hvad hedder, programstien for jeres program ind. I kan allerede se, at jeg har installeret det i forvejen, men bare for at vise jer igen, hvordan det fungerer, så er det, at I trykker Edit Settings og tog den sti der, hvor I har installeret DOSBox ind. I kan også trykke Browse og så finde den der. Men efter I gjort det, så trykker I OK. Og så er det, at vi skal udpakke vores Commander Keen fil. I kan se, at der er både WinRAR og 7-Zip. Det er fordi, at der er forskellige filtyper, men i det her tilfælde, der var det mere en zip-fil. Men nu kan jeg i hvert fald udpakke den. Når I har gjort det, så kan I se her, og I kan ikke installere den ved at trykke dobbeltklik på den. Det kan I ikke, fordi det ikke er kompatibelt. Men når jeg har gjort det, så går vi tilbage til vores DOS Shell. Vi går ind i den der plus-knap her, og så kalder vi den for Install Keen 4. Jeg fortæller jer lige om lidt, hvorfor jeg har gjort det, og så kan I skrive, hvad I kan selv bestemme, for I vil skrive selv i en gruppe. Så kommer I til Path to Executable, så finder I installationsmappen for Commander Keen. I det her tilfælde, der var det i overførselsmappen, fordi jeg lige havde udpakket den. Så er det, at I trykker på Install exe, åben, og så trykker OK, og så er det, at I åbner den ved at dobbeltklikke på den. Og de her gamle DOS-spil her, det er jo, nogle af dem er gode, og nogle af dem er dårlige, det bestemmer jeg selv, men de fleste af dem kan vi godt downloade fra nettet af. I hvert fald, som I kan se her, vi kan installere Commander Keen, så let's go, vi trykker Enter lige nu, og så trykker vi Enter igen, og Enter. Og der står her, at det bliver installeret C-drevet, det skal I bare fuldstændig ignorere, det er ikke noget med det at gøre overhovedet. Igen, altså, nogle af jer kan måske huske, at jeres far eller mor, eller måske onkel, eller bedstefar havde de her gamle, rigtig gamle DOS-computere, hvor man kunne installere de her spil her, som var rigtig gode gamle dage. I kan se, at den er installeret. Tak fordi du installerede den. Det var så let. Og så er det, at vi trykker igen på den her plus-knap. Nu kalder vi den for kør, eller vi kan kalde den for run. Run Keen 4. Fordi den ene, det var installationsprogrammet. Mens det her, det er køringsprogrammet. Nu kan man så vælge en gruppe, man kan vælge den igen selv. Så finder vi nu Keen-mappen. Det skal lige siges, det er stadigvæk den samme mappe. Det hedder Keen 4. Keen. Og så kalder jeg den for Keen 4E. Åben. OK. Og så kalder vi på Run Keen 4. Tada!
Så er den åben. An ID Software Production. Vi kan se, at den er kommet. Så hvis vi lige trykker New Game, så kan I se, hvordan den fungerer. Jeg må indrømme, at jeg ikke kender så meget til spillet, så prøv at se, hvordan den fungerer. Ja, jeg kan gå. Nu ved jeg ikke. Nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre, for at gøre det, men I kan se, at det fungerer i hvert fald. Nu ved jeg ikke lige, hvad for en tast, jeg skal trykke på, hvorfor det fungerer. Nå, det var kontroltasten. Fint nok. Og så bruger man kontroltasten. Man kan bruges. Så ja, jeg kan se, at det virker nu. Så tak fordi I så med, og jeg håber, at... Tak fordi I så med. Jeg håber, at I har nydt den her video. Så ses vi til næste gang. Peace!